Hej og velkommen til. Ja, der er lige kommet sådan nogle ekstra julegaver, Nej, mine to store skattepiger, de limer rigtig meget. Og det er også, de er mega kreative, og det er også helt fint, det er sejt nok. Og de laver nogle vilde ting nogle gange. Så fandt min kone den her på nettet, og den skal vi lige have prøvet, fordi det er faktisk Bosch, der har lavet en Gluey limpistol. Og så er der det ved det. Så i julegave, der købte jeg til min store datter, der købte jeg en limpistol. Der passer limstifterne, de passer faktisk i den her. Det er lidt heldigt. Ja. Men nu skal vi lige pakke dem her ud, for der er faktisk to af dem, der står en ekstra lige der. Og så er min store datters limpistol, den hun fik i julegaven, ligger der. Og der er ekstra limstifter i, som vi lige skal have klippet til, fordi de her de er ikke ret lange. Men det skal vi lige se nu. Nu skal vi lige pakke dem her ud. Så har Josefine pakket sin ud. Den ser sådan her ud. Den er faktisk fin nu. Den er faktisk rigtig fin. Så er der tænd- og slukknap på heroppe i enden. Og så står der en meget vigtig ting. Børn må ikke bruge den alene. Ja. Den dims deroppe i enden, den skal jeg lige hilse at sige, den kan dele med blive varm. Men det er jo også klart, det er min stol. Ja. Så i æsken, fordi pigerne, de har jo selvfølgelig pakket den ud. Det er også fint nok, fordi de skulle se den. Men så foreslår jeg lige, at vi kunne lige vise nogle andre nogen, hvordan det er. Om det ene, der er ved at købe. Så følger der stik med til laderen. Mini-USB og så en USB-stik. Fordi at... Hvordan var det, man gjorde? Sådan her. Så herinde i, der sidder to genopladelige batterier. Det var noget med, de fuldt med, ikke også? Jo. Ja, det er rigtigt. Ja. Så man kan sige, den er helt klar til brug, når man køber den. Med batterier. Det er faktisk lækkert. Det synes jeg efterhånden, at det er sjældent, at der er batterier med, når man køber noget. Og så er der endda genopladelige batterier med. Så skal man bare lige... ja, man kan jo godt bare købe almindelige batterier på de, men der er nogen årsag til, at det er genopladelige batterier. Og så skruer man bare lige den der på der. Jeg tror ikke, man skal stramme den hårdt. Ja, knappen sidder deroppe, den bliver siddende i der. Så det her, det er kun sådan et hylster. Så, og så skal man bare trykke en gang, og så blinker den. Jeg har lige prøvet en lille smule, det gjorde jeg i går. Så, og så har Josefine, eller så var det min kone, der puttede en limdims i. Det var mig, der kom til det. Kom til, jamen den skal jo i jo. Ja, men jeg købte den ikke. Nej. Men sådan er det. Fordi så skubbede hun den røde knap op, og så kunne hun ikke få den med. Nå, okay. Skal vi se. Så skal man sådan set bare trykke opad på den her. Og så skal der sådan set to i, sådan så at det er nemmere. Skal du det? Ja. Det kan der godt. Plads til to. Ja. Nu er den sådan set forsvundet ind i hullet. Kan I se det? Nej, I kan næsten ikke se det. Men, hold da op. Det var godt nok hurtigt. Man skal ikke engang trykke på den. Det var godt nok hurtigt, den blev varm, synes jeg. Det er derfor, man ikke må gøre det sammen med. Eller Alene. Ja. Der skal være en voksen til, fordi den bliver meget varm. Ja. Det var godt nok hurtigt, den blev varm, synes jeg. Jeg troede faktisk, der gik noget længere tid. Hvor lang tid er der gået? Der er ikke gået et minut, synes jeg. Nej, synes jeg ikke. Der er ikke gået ret lang tid. Et halvt minut? Ja, det er mellem et halvt og et helt minut, så er den klar. Det synes jeg godt nok er hurtigt. På 2 AA-batterier. Men ja, den... jeg tror også bare, at man skal slukke den, når ikke man bruger den. Ja. Det er fordi, prøv at se, så er der jo den der sorte, og så når man... Og så lægger man lige der, og så når man trykker frem, så kører den op. Jeg troede, man kunne sætte den ind i, sådan så at den kom ind i, sådan så... Når man selv...
Men så kommer jeg til at skubbe den. Ja. Prøv at tage en af de almindelige, for dem har vi rigtig mange af. Ja. Til den limpistol, jeg købte her. Så skal vi bare lige have klippet til. Så har jeg lige taget min pladesaks, den er god til at klippe med. Jeg tænker, at vi gør sådan, så de bliver til 2 lange. 2 lange. Jamen, så kan det være, at du ikke kan putte dem i. Det kan være, at der ikke er plads. Ja, prøv at se. Prøv at se afstanden. Der er ikke ret meget afstand. Det er derfor, at de ikke er så lange. Vi skal lige... Hvis du klipper, så holder jeg lige der. Og så gør vi det igen. Så prøver vi lige at putte den i. Den skal vi bare klippe over så mange gange. Pas på, der kommer altså stadig lim ud, far. Okay. Far, der kommer lim ud! Ja. Men det rammer bordet. Men prøv at lægge mærke til. Nu har den måske været slukket i 1 minut til 1,5. Og den er stadig varm. Men vi trykker her. Og den er stadig varm. Og... Ej, wow, det der bliver flot. Jamen, ja, men jeg synes, det er imponerende, at den stadigvæk er så varm, så du kunne stadig bruge den. Hvis du skulle lime en lille bit smule, så kunne du stadig bruge den. Men altså, når vi ser det på YouTube, så tørrer det lige med det samme, men det gør det ikke her. Jamen, ja. Det gør det ikke helt. Ja, men det er nok, fordi de klipper videoerne sammen på en bestemt måde. Måske. Eller så er det nok fordi, at det her, det er jo ikke de lim som dem her. No. Ja, men du skal huske på, at det der lim, den lim, jeg lige er kommet i, den er ikke kommet herud til endnu. Men når nu at du trykker lim ud, så er det lim, der er smeltet. Du så trykker ud, så kommer du noget nyt ind, den så skal bruge energi på at smelte også. Så, så køler den af, når først du trykker noget nyt lim. Ja, og nu er den blevet så kold, så nu kan jeg ikke... Nu er der også gået i øjeblik. Så... Men ja. Ekstra limstifter, de ekstra limstifter, vi har liggende herovre, det er bare sådan nogle, jeg købte på den Kina hjemmeside. Nu fik jeg tændt den i. Det hjælper ikke noget, at man bare lige trykker sådan hurtigt på den. Man skal åbenbart lige holde lidt på den, for den slukker. Ja. Nå. Den vil jeg da anbefale, hvis man skal lime nogle småting. Og man... Ja, og man har en lille skuff inde i huset til sådan nogle sakse og et par skruetrækker og et eller andet, og en 13-nøgle og en 10'er-nøgle til, hvis man køber nye møbler, man skal skrue sammen et eller andet, eller man skal spænde til spisebord. Der er mange gange op under spisebord, der sidder en 13 mm møtrik på nogle af spisebordsbenene, eller på alle spisebordsbenene. For eksempel, så kan man da godt have den her liggende også. For eksempel, hvis man skal lime et eller andet. Altså, så i stedet for at den skal ligge på børnenes værelse, så kan den ligge ude i køkkenet, eller i gangen, eller hvor man nu ellers har sådan noget liggende henne. Ja. Man kan også lime en billedramme og skjule på plads. Eller... Det er nok fordi, de mener, at man kan lime træ og plastik, og billedrammen kan også være træ og plastik, og det er fordi, så kan man skrive med det der. Ja. Glimmer noget. Ja, der er også glimmer, der er forskellige farver. Jamen, det havde du også fået. Og man kan lime træ, sten, ja, det har glas. Jeg her. Glas. Det er nok skind, tror jeg. Skind, og en gummiand, og en gulvtæp, og et gulvtæp, og så en flyver og en pakkes. Altså et papirfly. De mener, man kan bruge den på rigtig, rigtig mange materialer. Ja. Så, nå, jamen, tusind tak fordi I så med. Det var lige sådan en lille vurdering af sådan en Bosch Glue. Og, skal vi se, har den et nummer, så man kan finde den, hvis man skal lede efter den nogle steder. Så har den et partnummer. Det ser ikke sådan ud. Det ser ikke sådan ud. Nej. Den hedder bare Bosch Glue. Så
Gold Award i 2018. Ja, så den er nok ret god. Men nu bliver garagen nok omdannet til håndværksted i dag. Så de har mange planer, hvad de skal lave. De har nok brugt halvdelen af deres limstifter, inden at de er færdige. Så sådan er. Tak fordi I så med. Det var pænt af jer, hvis nu er på tale. Ja, det var pænt af jer. Og det er ikke en sponsoreret video, det her, det skal I lige huske. Det er nogen, vi ærligt redeligt har købt og betalt for. Så ja. Men tusind tak fordi I så med. Det var rigtig dejligt. Og så ses bare næste gang. Til en eller anden. Kan I hygge jer? Så vil jeg finde på noget andet spændende. Værsgo.